her maler ud på gaden, så er det ulovligt, og det er vandalisme. Og når de er herinde, så er de sådan set ligesom vilde dyr i et reservat. Hurtigarbeidende spraybox-artister fra Europa, USA og Japan har malt veggene i Rogaland Kunstmuseum. En gigantmønstring i europæisk målestok markerer starten på New Art Festivalen i Stavanger. Gatekunsten har kommet ind i varmen. This is the Church of Art, so you put it in the Church of Art. So it, perhaps it makes people that don't think it's art think about it as art. Anything's art if you call it art. What is it like to be in a museum, Nick Walker? It's all right actually. It's raining outside. You know what I mean? It's good. It's nice to be in here, and it's good to see that, you know, establishments like museums accept, you know, graffiti art, street art as a whole. Utstillingen blir stående i 2 måneder, og ingen skal behøve å bekymre seg for malingssøl, hverken når det gjelder marmorgulvet eller Lars Hertevig-samlingen på museet. Vi har pakket dem ind, og så pakker vi dem ud i morgen, når vi er færdige med at male osv., og så har de det fint. Omvendt så er det jo en altids udstilling for et kunstmuseum. Der er ingen forsikringsproblemer, der er ingen transportproblemer. Det er helt vidunderligt.